er der nogen, der snakker om på min... Er det journalister, der er rasende over den? Offentlighed? Nå ja, det er klart. De er jo klart. Jo. Den er ikke kommet endnu, men den har været under opsejling, og nu er der ved at komme så meget modstand mod den, sådan muligvis. Hvad er det, der får nogen til at foreslå sådan en lov? Jamen, det der er humlen i den lov, det der er forskellen i forhold til den gamle offentlighedslov, det er, at man vil udelade det, der hedder ministerbetjening fra offentlighed, aktindsigt, ikke? Og det vil man gøre på den måde, at det er fordi, der i dag, du har en grundregel i dag, der siger i offentlighedslovgivningen, at at aktindsigt gælder ikke i interne dokumenter. Men så siger man så, at hvis et dokument skal bevæge sig fra en afdeling af en administration af en myndighed til en anden del af myndigheden, til et andet ministerium for eksempel, eller til et direktorat, så er det ikke længere et internt dokument, og derfor er det omfattet af offentlighedsloven. Og derfor har borgerne krav på aktindsigt i det efter offentlighedsloven. Med mindre der kan være nogle andre undtagelser. Mm-hmm. Men der vil man så med den nye lov, der havde ministeriet så håbet på at kunne få lavet en regel, der hed, at ministerbetjening var fritaget for aktindsigt. Og begrundelsen skulle være, at ministrene de bliver, så vil de bare omgå ved at sørge for at forhandle mere mundtligt, så man skriver mindre, når man har nye lovforslag og idéer undervejs. Sådan så man har bedre muligheder for at briefe og snakke om ny lovgivning og sådan noget, uden at det kommer til offentlighedens kundskab. Men det er ikke så det der er det mest interessante, det er så har Politikken, de har så rent faktisk hyret en kanadisk NGO, som har specialiseret sig og kommenterer offentlighedslove rundt i hele verden. No. Og rater dem, så at sige, alt efter hvor meget aktindsigt de egentlig giver borgerne. Og der til det her ratingbureau store overraskelse, så går de ind og laver en analyse af den danske offentlighedslov. For den oversat og går i detaljer og laver en meget grundig analyse af den. Det er meget skarpe jurister, de har haft til formål. Der så konstaterer, der så sætter den ind i en skala, de selv har lavet for at vise, hvor god er den danske offentlighedslov sammenlignet med alle mulige andre landes offentlighedslov. Fordi simpelthen, de har jo ikke nogen speciel mening om Danmark, de der forskere, de har kigget på. Okay, der er nogen, der har bestilt os til at undersøge den. Hvor godt holder den sig til et tjek, når vi så kigger på den, ikke? Og så konstaterer de så, at den gamle, den bedste af de to offentlighedslov, det var den 76. dårligste i hele verden. Og det forslag, som regeringen så kom med, det gjorde den så lidt dårligere, som den kom op på en 79. dårligste i hele verden. Og lande, som så nævner de så, at for eksempel Guatemala og Argentina har væsentligt bedre offentlighedslov og mere åbne offentlighedslov end den danske. Så påpeger de så, at de synes, det er meget skægt, fordi at de er overrasket over den udvikling, der ses. Må jeg lige svare det? Ja, det kan du tro. Jeg slukker lige. Nej, det med, hvad var det, vi snakkede om med de her offentlighedslov? Jo, Guatemala og udviklingen. NGO, de udtaler sig så om, at den her NGO undrer sig så over, at fordi de går ind og siger, at det, der er jo meget fascinerende, det er, at Danmark og de øvrige skandinaviske lande, dem betragter de som offentlighedslovgivningen og åbenheden som vugge. Og så taler de om, at der tilsyneladende er opstået en eller anden form for Scandinavian complacence, altså selvretfærdighed. Ja. Hvor vi vi har en forfejlet selvopfattelse af, at vi er så udviklede demokratier og er så udviklet vores åbenhed og offentlighed. Og det er også det, jeg noterer meget på de områder, jeg arbejder med, for eksempel kriminalforsorgen. Måden man behandler indespærrede personer på, både på hospitalerne og de psykiatriske hospitaler og i fængslerne. Ja. At der er ikke tvivl om, hvis vi går tilbage i 70'erne, 60'erne og 70'erne, der var vi rent faktisk meget progressive og foran i forhold til resten af verden. Men spørgsmålet er, at vi simpelthen har været gået stå de sidste 10-15 år. Fordi det vi ser, det er ude i Europa, blandt andet eksemplet med Saldusdommen og forsvarsbistand. Det er bare et af mange eksempler. Men Storbritannien er et andet eksempel på, hvor der er kommet en meget vidtgående lovgivning til, hvordan indsatte de kan få advokatbistand. Men var det ikke også stærkt tiltrængt i Storbritannien? Jo, det er jo så det, der har været interessant, fordi det danske system var godt der i 60'erne og 70'erne. Ja.
så fordi det var meget tiltrængt, og det er egentlig det, der er sket. Det er også det, som den her NGO udtaler sig om. Det er deres indtryk, at de tilbagestående, de tidligere ulande, så at sige, eller dem, man stadigvæk kan betegne som ulande, der er rent faktisk kommet sådan en stærk, altså juriststanden er blevet meget opmærksom på behovet for at få lavet stram lovgivning. Og derfor har man lavet meget stram offentlighedslovgivning, der virkelig gør det svært for ledelsen i de lande at holde korten ind til kroppen. Og man har på fængselsområdet har man fået nogle meget kraftige moderniseringer og kontrolforanstaltninger og domstolsprøvelse, sådan så at man virkelig får skabt udvikling og innovation på de områder. Og der ser vi så bare, Danmark lever stadigvæk, altså det er sådan set humlen i det, tror jeg, at vi går stadigvæk, fordi i 70'erne, hvor vi var foran, det er måske de der 70'er progressive mennesker, dengang der er ved at blive lidt gamle og gråhårede nu, jamen de synes jo så, at vores system er helt unikt, og derfor ser vi, at danskere, når man peger på et eller andet, for eksempel hvis jeg foreslår over for en dansker, at det ungarske justitsministerium måske kunne yde også noget bistand til, at vi får en bedre retsplejelov, så tror man, det er en joke. Men det er sådan set ikke ment som en morsomhed. Fordi det er ment sådan, at Danmark er ved at være et af de mere tilbagestående lande på en hel række punkter. Og vi derfor trænger til en virkelig, ikke bare en modernisering af lovgivningen, men også en ændring af vores selvforståelse. At vi måske ser lidt mere realistisk på, at vi ikke længere noget specielt unikt samfund med at beskytte borgernes menneskerettigheder, eller have åbenhed i vores forvaltning. Faktisk er vi et af de meget lukkede systemer i verden. Det vil jo altså komme bag på de fleste. Og det har vi ikke været, men det er vi blevet. Ja. Vi har fået et fængselsvæsen, der har gennemgået en meget stærk derut over de sidste 10-12 år. Vi har nogle meget alvorlige problemer med retssikkerheden i vores straffeproces, ud over advokatbistanden. Men også at vores advokatstand, som en af de meget få i verden, vores beskikkede, de såkaldte beneficerede advokater, de er ikke uafhængige af statsmagten. Det er et krav efter FN's Basic Principles on the Role of Lawyers. Det er et krav, at advokaterne er uafhængige af staten, fordi advokaternes opgave er at kontrollere statsmagten. Ja. Og Danmark er et af de få lande i verden, der er tilbage, hvor det er domstolene, der udpeger, hvem der skal være beneficerede advokater i den by. I alle andre lande, der er det advokatsamfundet selv, der gør det. Men har de ikke noget at gøre med, at de så også er billigere, når det er statens egne? Er det ikke det, man er... Det tror jeg. Jeg tror ikke, var det bare det, der var hensigten, så kunne man måske argumentere fornuftigt for det. Nu ved jeg ikke, om man kan argumentere fornuftigt for menneskerettighedskrænkelser. Det er selvfølgelig en smag. Nej, det selvom de måtte være billigere. Men jeg tror, det der er et større problem, det er, at politiet har en stor interesse i det. Fordi vi er også et af de... Det er ganske unikt, et hemmeligt cirkulære, som jeg har fået Justitsministeriet til at fremlægge, og som ligger på Krims hjemmeside nu, fra 1998, som foreskriver, at domstolene, når de godkender advokater til at blive beskikket i en by, eller det er Justitsministeriet, der gør det, men det gør de efter indstilling fra de lokale domstole, og så skal politiet høres, hvad politiet synes om de her advokater. Og der er det jo meget nærliggende at overveje, om det kan føre til, at danske advokater måske i mindre grad end andre advokater ikke er så skarpe tunge og måske vælger at klappe i, fordi de vil gerne godkendes af politiet, til de kan komme ind og få et beneficium, og dermed alle de gratis strafsager, som de så får fra politiet og domstolen. Men det ser jeg som et ganske alvorligt problem, og måske en forklaring på, at vores straffeproces har fået den meget store derut, som vi har inden for de sidste 10 år. Men de sidste 10 år falder jo tilfældigvis sammen med den borgerlige regerings tid. Få regeringstid. Er der en sammenhæng der? Ikke meget, tror jeg. Fordi den nye regering har jo ikke vist sig bedre på det område. Det er en udvikling, der egentlig også har været i gang over længere tid. Også før dem. På fængselsområdet der de ser over de sidste 10 år, der er kommet nogle graverende. Blandt andet har vi fået en regel, der hedder, at indsatte skal overføres fra et lukket fængsel, fra et åbent fængsel til et lukket fængsel mod deres vilje. De kan ikke få aktindsigt i begrundelsen. Det er efter min opfattelse en direkte konventionsstridig regel, fordi det fremgår af de europæiske fængselsregler og af menneskerettighedsdomstolens fortolkningspraksis, at indsatte de skal klart have ret til at kende begrundelsen for,
hvorfor man laver en bebyrdende afgørelse mod dem. Og der har vi i Danmark i 2002 fået den her regel her med, at det kan de danske indsatte ikke få at vide. Og det er en ganske unik regel set på europæisk og set på verdensplan. Og den er kommet. Den hænger måske sammen med, som du siger, de politiske strømninger, der har været gennem de sidste 10-12 år. Men det, at vi har et korps af advokater, som er i lommen på staten, de såkaldte beneficerede advokater, efter min opfattelse, det hænger nok snarere sammen med, at det er en historisk udvikling, der går omkring 150 år tilbage. Måske fordi vi var et af de lande, der meget tidligt fik en ordning, så at der var advokater, der skulle hjælpe de ubemidlede. Men der tiltog staten sig så en hel række rettigheder med at kontrollere, hvem de advokater var. Og det var der ikke så mange, der sagde noget til dengang, for der var ikke nogen internationale regler, der forhindrede det. Og Danmark var jo på en måde forud, fordi i andre lande fik de ubemidlede måske slet ikke nogen advokat. Mm-hmm. Men det, der så bare er sket, det er, gennem de sidste, siden 60'erne, der er det blevet, for eksempel med Miranda-lovgivningen i USA, det der hedder Miranda-reglen, siger, at man har ret til gratis, om nødvendig gratis advokatbistand, lige fra det tidspunkt, man skal afhøres af politiet første gang, hvis man er frihedsberøvet. Og det er en regel fra Miranda-afgørelsen, den kom i 65. I USA? I USA. Tænk, ja. Og rundt omkring i Europa har vi set andre, også før Santos-dommen i 2008, der var der også mange andre regler, der sikrede gratis advokatbistand. Men det her med advokaters uafhængighed, det blev rigtig gjort. Det kom, i 1999 på verdensplan med FN's regel om, at man skal sikre advokater uafhængighed. Men i Storbritannien... Det var også sent, var det ikke? I Storbritannien har man haft det fra 1800-tallet. Hold da kæft. Og vi ser også, at i Iran og rigtig mange totalitære samfund rundt i Europa, rundt i verden, der har man rent faktisk, der har advokatstanden fået tilforhandlet sig temmelig meget uafhængighed. Og det er helt unikt, det har vi ikke i Danmark. Der har vi advokater, som udpeges af domstolen og skal godkendes af politiet. Og det vil Krim jo indberette til den europæiske torturkomité, når den kommer på besøg i Danmark i februar 2014. Kan man ikke bare skrive det ned og fortælle dem det? Jo, men gennem de sidste 2-3 år er der kommet meget fokus på de få lande. Det skyldes, at der er nogle østlande tilbage, der har såkaldte pocket lawyers, som er et begreb, der blev udviklet i kommunistperioden. Det kommunistiske Sovjetunionen for eksempel, og i alle vasalstater, de underordnede stater der. Der havde man sådan et system, så at advokaterne skulle godkendes af staten. Og med det samme, ved murens fald, der kom der en stærk opposition imod det. Og derfor ser vi nu, at i de tidligere østlande er der kommet ordninger, hvor advokaterne er blevet frigjort fra statsmagten, og også advokater, som er, repræsenterer ubemidlet på statens vegne. Det er staten, der betaler, men staten har ingen indflydelse på, hvem der bliver advokat for den pågældende, og hvordan advokaterne bliver udvalgt til de opgaver. Og derfor har man ikke, som man ser i Danmark, en hel række advokater, som så at sige gør, hvad de kan for at please statsmagten. Det har der så været en kritik af derovre alligevel, fordi at politiet de omgår reglerne. I Rusland, modsat af hvad der er tilfældet i Danmark, der har politiet pligt til at sørge for, at der kommer en advokat til stede, inden de overhovedet laver en afhøring, hvis de vil bruge afhøringen som bevis i retten senere. Ja. Det må man jo i Danmark. Der er det helt almindeligt, at man afhører folk uden advokat. Og så, hvis de sidder der mere eller mindre og dummer sig, så bliver det brugt som bevis mod dem i retten senere. Det kan jo skyldes, at de slet ret stresser ved anholdelsen. Det kan vi jo ikke vide, fordi at i Danmark, der de danske myndigheder trodser også torturkomiteens anbefaling om, at man videooptager afhøringerne, lydoptager dem, sådan så at man kan høre, hvad der foregår. Det ser vi også stort set over hele verden nu. Den tidligere, selv sådan kræfter som den tidligere chef for politiets efterretningstjeneste, Bonnesen, har kritiseret den danske ordning. Han mener, at den fører til manipulation. Og der har jo lige, det kom frem her i marts 2013, at der er en norsk forsker, der har lavet et stykke arbejde for politiskolen, har lavet en rapport om, hvor hun har overfor politiledelsen har påpeget på, at vi har meget manipulerende afhøringsformer i Danmark. Politifolkene lærer ikke ordentlige afhøringsteknikker,
og har bare en idé om, at de vil have et bestemt resultat frem, og presser så den anholdte. Når det så kombineres med, at vi har nogle af de regler i Europa, hvor det er nemmest at afhøre folk uden forsvar, så har vi jo fået et system, hvor vi har rigtig stor risiko for justitsmord sammenlignet med andre lande i verden. Og det gør, at Krim selvfølgelig er på dupperne. Og en af de ting, vi vil gøre, det er at indberette også den ordning, vi har med de såkaldte beneficerede advokater. I udlandet, i Rusland og andre tidligere østlande, der går den til advokater, som er i lommen på staten, de går under navnet pocket lawyers. Ja. Fordi de er lommen på politiet. Police lawyers bliver de også kaldt. Og danske advokater, der har vi altså med vores beneficerede advokater et system, der til forveksling ligner det, vi så i det tidligere Sovjetunionen. Pocket lawyers. Det er jo så bare et af mange problemer, men vi har også en hel række andre huller i vores retsplejelov. Som nogle af de meget få steder i verden, der har man, der i Danmark, inden at man tager stilling til skyldsspørgsmålet i en straffesag, der oplæser man for retten tiltaltes tidligere straffedomme, sådan så det indgår i dommernes, det er helt almindeligt i danske domstole, at inden man skal votere skyldsspørgsmålet, fordi det bliver nemlig voteret sammen med udmålingen i Danmark. Der går man ind og oplæser NN her, som nu er tiltalt for vold i den her sag. Han er tidligere straffet for det og det og det og det. Så at med den risiko, at retten sidder og tænker, det var da en værre bavian, og han har gjort det der så mange gange, så har han sikkert også gjort det her, så kan vi dømme ham. Det er i hvert fald den risiko, der er. Og det er den præcise årsag til, at i andre lande, der har man typisk en regel, der hedder, at man afgør skyldsspørgsmålet først. Ja. Og når skyldsspørgsmålet, hvis vedkommende så bliver fundet skyldig, så kigger man på straffeattesten, fordi det jo har betydning for, hvad strafniveauet i den udmåling, man så vil komme med. Hvis vedkommende er mange gange tidligere straffet for vold, så koster det traditionelt en hårdere straffen, hvis man er første gang straffet for eksempel. Klar. Men det smelter vi sammen ved danske domstol med den risiko, at vi får, at dommerne de bliver påvirket på den her måde, og lægdommerne, domsmændene også. Ja. Samtidig så har vi også en anden ordning. Vi har retsplejelovens paragraf 183, som bliver brugt på, den handler om, at man må ikke dokumentere oplysninger om et vidnes generelle troværdighed. Det er ikke så lang tid siden, jeg sad i retten i Herning og var forsvar for en mand. Så kommer der et vidne ind, og vidnen bliver så vejledt af dommeren om, at du skal være klar over, det vejleder man alle vidner om, at du har pligt til at tale sandt her i retten, og du skal være opmærksom på, at hvis du lyver i retten, så kan du straffes for det. Det er den vejledning, sandhedsformaning, som det hedder, som alle vidner får i rette straffesag, og i civile sager også. Det her vidne, da det så var blevet sagt til vidnen, så smilte vidnen, der sagde, det ved jeg alt om, jeg har lige siddet 60 dage for at lyve retten, så det kender jeg alt til. Og det var jo ren tilfældighed, det der vidne var så bramfri og fortalte det, for det er jo, i Danmark der er det ikke noget forsvar for at vide overhovedet, og der har man i andre steder i verden, der har man regler om disclosure, der gør, at anklagemyndigheden, de skal fremlægge den slags oplysninger til forsvaren under sagens forberedelse, altså inden vi overhovedet ses i retten, fordi forsvaren skal have mulighed for eksempel i en sag, hvor, som det var i den her sag, vi var meget afhængige af det her vidnes forklaring, det var sådan set det eneste fældende bevis, anklagemyndigheden havde mod den pågældende. Ja. Hvis og den her oplysning, og der siger man så i mere civiliserede retssystemer end det danske, der siger man så, at der skal den form for oplysninger, det skal forsvaret gøres opmærksom på, sådan så forsvaret kan påpege det over for retten. Vi skal lige være opmærksom på, at det her vidne er altså straffet for nogen, for eksempel falsk forklaring. Et andet eksempel kunne være, hvis man forestiller sig A og B, Peter og Jens. Peter påstår, det var Jens, der slog Peter, og Jens påstår, det var Peter, der slog Jens. Og så har politiet valgt at tro på den ene af dem, måske af den ene eller den anden grund, og så bliver der rejst tiltale mod den anden. Og hvis man så for eksempel ved, at ham som politiet har valgt at tro på, måske mange gange tidligere straffet for at opsøge, hvor folk har slået dem i ansigtet, præcis sådan som Jens måske forklarer i den her sag, hvor han nu selv er tiltalt, så vil det jo kunne have en betydning for rettens bevisvurdering. Men det får forsvaret ikke noget at vide om. Og hvis forsvaret er igennem sin egen klient får oplysningen, hvis min klient skulle være heldig at vide, jamen ham, der har slået mig der, han er 4 gange tidligere straffet for vold. Og det var altså ham, der nu kom her igen og bare gik hen tilfældigt og
uprovokeret slår mig i ansigtet, fordi han var sur på. Ja. Og det slag, som han så har meldt mig for, det er rigtigt, jeg måtte skubbe ham væk, og så er det rigtigt, at han faldt ind i den der mur og kom til skade. Men det forholder sig bare sådan der, altså ham, der indledte med at slå mig. Og der må man sige, at det kan få betydning for domstolens vurdering, hvis man ved, at den pågældende er tidligere straffet for den slags. Og hvis forsvaren får det at vide sin egen klient, og vil bruge det i retten, så er den alt overvejende af helt almindelige regel, at så vil retten nægte forsvaret at føre det bevis. Det skal, man må nemlig ikke føre bevis om et vidnes strafforhold. Men man må tiltægtes, inden der bliver taget stilling til skyldspørgsmålet. Så på den måde, de filtre, der har vi en ganske særlig situation i Danmark, hvor at vi risikerer uskyldige, de bliver dømt. Et andet sted i vores retsplejelov, det er, at vi har en regel om, at anklagemyndigheden, de må lave såkaldte forhold. Det vil sige, at anklageren må, hvis man har været afhørt uden forsvar i retten, eller at politiet forud for retsmødet, hvor tiltalte måske er blevet manipuleret til, det kan man ikke vide, eller måske har misforstået et spørgsmål og har svaret et eller andet svar, som så viser sig at være ugunstigt for tiltalte, og han så siger noget andet i retten, eller kommer i tanke om noget andet i retten, så må anklageren stå og læse den forklaring op, vedkommende har afgivet i retten, også inden forsvaret får lejlighed til at stille vidensspørgsmål. Sådan så, at man kan sige, at der er ikke ret meget tilbage i mange sager for forsvaret at gøre, fordi anklagemyndigheden, de har, når de afhører, som de afhører jo først, de afhører tiltalte først. Ja. I mange lande, der er det rent faktisk sådan, det er forsvaret, der afhører tiltalte først, fordi tiltalte har sådan set status som forsvarets vidne, kan man sige. Det er også en måde at sikre, at minimere risikoen for, at en uskyldig bliver dømt. Så vi har rigtig mange huller i vores straffelov og i strafretspleje, som dels har udviklet sig igennem praksis, og dels har været der, fordi vores strafretlige lovgivning ikke er fuldt med udlændelse. Så det kan godt være, jeg tror nok overordnet set, kan man sige, at vores fængselsbygninger og sådan noget, de er stadigvæk lidt pænere, end de er i mange lande. Vi har også et relativt lavt strafniveau, men til gengæld så er det min opfattelse, at vi får rigtig mange mennesker dømt, også med en risiko for, at de ikke har begået den forbrydelse, de bliver dømt for.